Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah. Hvad sker der? Vi skal til Stockholm. Det bliver fedt. Det er vores ride, det her. Bandwagon. Golf 2. Hvad kan man gøre? Det er den ultimative turbus, det her. Oj, oj, skal det være skægt? Okay, og nu skal vi så officielt til Stockholm. Men vi skal først til kaffe, fordi at kaffe er virkelig, virkelig vigtigt. Jeg ikke engang. Jeg er halv 10. Der er masser af tid. Jeg har tid til at drikke kaffe. Det bliver virkelig godt. Jeg har brug for kaffe. Hey, beautiful. Åh, oh, ja, for fanden. Jeg har slet ikke fået noget at spise eller drikke, så helt sikkert. Fuck, det ser smadret. Det var ikke så... Nå, jeg var bare ude til 4. Nå, okay. Og ja. Nu er jeg klokken 10, og jeg stopper 9, så det... Okay. Ja, det er så. Vi var ude til klokken 12. Ja. Ja. Du har ikke fået din morgenkaffe, nu er det helt galt. Jeg har kun fået en kaffe i dag. Det er slet ikke noget. Så der er alt for meget blod i dit koffein på dig. Du ryster jo helt. Ja. Fuck, jeg kommer til at bruge for meget. No. Okay. Mere kaffe, jo bedre. Det skal bare lidt stærk, så. Mere kaffe! Jeg bruger ikke. Men så, mand, har du fundet din nøgle? Yeah, boy! Seriøst, ikke? Oh, fuck. Ja, det er han er sådan lidt efter sin nøgle i, hvad er det, en halv time? Og så finder du ud af, at den ligger der på bordet. Jeg huskede kameraet, hvis du ikke har lagt mærke til det. Det der kamera? Ja, det der. Ja, det har du husket, det er kæft. Er du sikker? Prøv at se, hvis man zoomer sådan rigtig langt ind i Emils nakke, ikke? Så kan man se, at han er gråhåret. Det tror jeg, alle ved. Så han er også en gammel sted. Han er den gamleste i bandet. Ja. Jeg er også den, der er bedst til dansk. Eller i hvert fald ikke dårligst. Skal vi have stickers med? Ja, jeg har patches med. Hvem stickers? Jamen, det skal vi også med. Okay, men kan du klippe dem i bilen? Ja, en af os kan klippe dem. Vi har kun 7 timer, og vi har kun 4, og det er en, der skal køre. Men vi har ikke nogen saks. Nej, det har vi ikke. Jeg har i hvert fald ikke nogen. Nej. Jeg har købt en lille flaske sprut. Skal en flaske whisky med? I har alle sammen fyldt ben op med det, der skal være? Ja. Og... Gør det nu. Wow! Hvad laver vi nu? Dummer os. Jeg prøver at drikke kaffe, men der er nogen, der kører helvede til svært. Jeg tror virkelig, det her det ender i en katastrofe. Så længe jeg ikke andet på betalt dig. Jeg har udstyr med til sådan piercing shit. Nå, okay, så vi piercer dig hjemme. Det er bare sådan, hvis nu vi får en eller anden god idé på vejen derhen, så kan jeg altid lave en eller sådan noget. Ja. Ja, okay. Det er vildt svært. Vi er ikke engang kommet ud af landet, og du er allerede faldet i søvn. Hvad sker der? Jeg prøver at sove. Lars ikke sætte med Danmark. Jeg har fundet en industripik. Så
Vi skal egentlig bare hen for at tage et billede foran et skilt. Ja, hvor der står industripæk. Men vi synes, det var ret grineren. Det er virkelig sjovt. Jamen, det er virkelig sjovt. Og vi skal også lige nævne, mens vi kørte på motorvejen, så så lidt svensk punkram af. Ja, vi går ud fra, at det er nogen, der også skal spille. Ellers så skal de i hvert fald bare være. Siger, at det kan betale sig at spille punk. Og altså, vi har lidt crap udsigten. De andre, de har sådan en virkelig vild udsigt. Den ville vi også have, men den måtte vi ikke få, fordi at fuck dem. Men hvor er Dirk vores værelsemand? Har jeg TV, som kan hook op til Bluetooth-ting. Og har jeg kaffe. Der. Elkedel. Og det vildeste af alt, vi har også Bjørn. Hvor har du noget på læben? Altså, vi har et lukket. Seriøs mand. Har for fucking sindssygt. Vi er på fucking 11. etage. For vilde værelser, mand. Det ved du ikke? Det er da fint. Hun fik udstedt i hele tiden. Altså, der er et eller andet gift i den. Vi fandt det bil. Godmorgen. Godmorgen. Hvor du sovet? Jamen, jeg sov på et hostel. Kom i seng kl. 5. Super hyggeligt. Hostel? Hvorfor et hostel? Fordi vi planlagde den her tur med tanker på, at min lugt, den kan ikke klare, så jeg skulle minimum sove 1 km væk fra jer. Altså, jeg synes, det er varmt nok. Det er fint. Nu er det sådan behageligt. Der er sådan 3 grader mere, men så stopper det. Ja. Ja. Ikke varmt nok. Yeah. Det er ikke varmt. Det er stadig efter noget. Bare random folk på hostel. Der var sådan en norsk pige, der var gået på hundre gæng, men hun er brudt det hostel ret tit, fordi hun fik testet dem. Det var ikke så fedt. Ah, okay. Så var der 2 fra England, som drank der, fordi at de havde været smidt ud af samtlige steder i Sverige, nej, i Stockholm, fordi at hun var fuld. Okay. Og så var der sådan en random skumpel fyr, som når man ikke brudt på det hostel, som bare var sådan en creep. Det drak jeg mig. Det var super hyggeligt. Okay. Prøv at se, nu er en af de der mennesker, der render rundt med sit fucking kamera. Alle kameraet. Altså, det er en begivenhed. Ja, altså, det er ordentligt bare, altså, det når det bliver varmt, så kommer det bare tidligt i år, altså. Der er noget 25 grader en af dagene, altså, det er ikke 20. Men lidt vinkende, der er lørdag i dag. Ja, lørdag er en shower day, ifølge NoFX. Er det ikke Mondays, Wednesdays and Saturdays? Jeg ved det faktisk ikke. Those are known as shower days. Det siger NoFX. Rebel days, here we come! Vi skal modsatte vej. What? Hvor? De her Warhammer! Oh my god! Er du excited for at spille? Kan du ikke se, hvor excited jeg er? Jeg står ved mig. Det virker ikke særlig spændende. Ja, er ved at skide i bukserne. Scotty's Jesus is back. Glæder du dig til at spille? Nej. Altså, jeg er udelukkende mål med det her band, fordi at jeg skal have et job, altså tjene nogle penge. Så det er kun pengene, der også der trækker. Ja. Ja, okay. Du må ikke sige de andre, at jeg ikke kan lide det. Nej, okay. Jeg siger det måske til Bjørn, men det er fordi, at nogle gange... Og så lige når du kommer, så siger du ham lidt op. Jeg græder også. Baneinteresser, det står på vores side. Ej, hvor vildt. Det er slet ikke creepy, at det er sådan... Altså, det synes jeg er meget hyggeligt. Altså, hvis der ligger sådan en død jætdyr der, der ligger et barnevogn deroppe, og der bare ligger random... Hvad fanden er det næste, vi finder? Så vi kunne ikke finde den vej der. Vi kørte før.
skal du spille i dag, eller? Nei, jeg har rød. Ok, så du kjenner Andreas da? Ja. Ok, kult. Kan vi... Bare parkere her et eller annet sted? Vi har parkert litt der borte, men vi har jævlig mye drit med, så vi vil gjerne parkere. Aha, ok, for egentlig igjen... Ok. Ja, men vi har ikke det aften. Jeg vet ikke, det bare så klassisk. Jeg ved ikke. Ja, det kommer ind. Der er nogen, som er immuner overfor det. Så de har herpes, men det kan ikke ses på dem, og de kan ikke blive smittet med det. Nå, så er det mig, så måske det, jeg har. Så det kan sagtens være, for det kan sagtens være, at du bare er en carrier, men du ikke har... Så jeg har sådan en zombie apocalypse kommer, så er en af dem der, som skal blive holdt i live. Fordi jeg har videt, så jeg er det ikke zombie. Herpes apocalypse. Så er det sådan lidt, hvis man aner ikke om det her er... Ja, ja. Jeg har engang spillet på en ø i Oslo, hvor man skulle tage en færge derud og sådan noget. Ej, okay. Og det var jo svedigt, men det kræver, at du får alle folk til Oslo til at tage en færge derud. Og det gjorde, at der ikke kom særlig mange. Og så er der Astakask, og det er som de tre største bands, som lige vi har, og vi har rammet dem enormt godt. Hello. Ja, ja. Første sådan for tatoveret knarkalaser, der kommer op til os, giver vi en ramme øl eller et eller andet. Gratis CD eller gratis ramme øl. Men det filmer vi nu. Ja.